Mit livsformål, det blev til en forretning. Mit navn er Sanne Juhl Elund, og jeg er indehaver af Karma Studie, som ligger her i Pakhusgården i Odense C. Jeg er 40 år gammel, og så driver jeg Karma Studie til hverdag. En holistisk frisørsalon og et eventhus og en webshop. Karma Studie er et sted, hvor mennesker finder ro og bliver fyldt op af ny energi. Og det er jo både i salonen, som giver dem sådan en pause, et helle fra den hektiske hverdag. Det er jo også i yogasalen, hvor der er flere slags yoga. Og det er jo yogalærer, som lejer sig ind, så jeg er jo i princippet bare udlejer. Har jeg også min egen hold i perioder. Så det er en pause. Altså det er virkelig en boble af ro og nærvær. Så har jeg jo webshoppen, som jo er ret ny, og som jeg jo også er ved at bygge op. Og det kan man sige, det er jo en boble på nettet, som meget gerne skulle, som giver det samme. Hvor man kan få vejledning, råd og vejledning til, hvordan man kan få de rigtige produkter, som er gode for en. Min baggrund er, jeg er uddannet kosmetolog, og så er jeg uddannet frisør, så er jeg uddannet serviceøkonom med speciale i events. Og så er jeg jo iværksætter, så jeg har arbejdet sådan lidt forskelligt. Altså jeg har selvfølgelig startede faktisk som kosmetolog ved TV Danmark i sin tid. Eller kosmetolog, men som make-up-artist og stylist. Og så tog jeg så den her frisøruddannelse og var frisør i en del år. Og stoppede, og så gik over i det her serviceøkonom og sådan lidt mere eventbranchen, og blev så selvstændig med forskellige ting. Jamen jeg arbejdede som frisør indtil jeg blev mor, og så læste jeg, da mine børn de var små, og så startede jeg så som selvstændig. Ja. Jeg valgte at blive selvstændig, fordi at jeg er rigtig glad for at være fri. Jeg kan godt lide at bestemme over min egen tid. Jeg kan godt lide at kunne skabe noget sådan kreativt. Jeg kan godt lide at have med mange mennesker at gøre. Og så hele det her, den her kreativitet, og jeg har ikke faste mødetidspunkter, som andre har bestemt, men det er noget, som jeg selv, altså jeg kan tilpasse det mit liv. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes, Odense er fantastisk, og så har Odense bare udviklet sig rigtig meget. Og jeg synes, der er rigtig mange gode muligheder for os at få noget sparring og sådan noget i Odense. Så jeg synes, det er en dejlig by at være iværksætter i, og også at være borger i. Mit liv som iværksætter har været en rutsjebane, og det har også været enormt ensomt, synes jeg faktisk. Fordi at jeg startede alene, og jeg er alene. Og det, jeg tror, der er rigtig mange iværksættere, der kan genkende den følelse. Jeg fandt lidt for sent ud af, hvor mange tilbud der egentlig var. Jeg synes, der er kommet mange flere her over de sidste par år. Men jeg synes, det har været mega sjovt. Jeg synes også, det har været hårdt.
Og jeg synes også, det er hårdt, men jeg synes også, det er rigtig fedt. Altså, jeg elsker mit arbejde, og jeg føler ikke, at jeg går på arbejde. Det er min livsstil, og det er min passion. Men jeg er glad for, at der er kommet mere fokus på, at der også skal være noget fællesskab, og det er også selv det, som jeg går ind for og prøver at åbne dørene for. Det der er med Karma-studiet, det er jo, at det har lidt tre ben. At der er frisørsalonen og yogastudiet, og så det online-univers. Ideen den kom over mange år faktisk, fordi nu havde jeg jo arbejdet som frisør. Jeg var faktisk blevet sygemeldt i 2012 og havde to små børn på daværende tidspunkt. Og fik at vide, at jeg ikke kunne arbejde som frisør igen. Så jeg startede faktisk med at dyrke noget yoga. Der var jeg også lige blevet skilt, så jeg var også sådan lidt i sådan lidt en livskrise og skulle finde mig selv på ny. Så der møder jeg altså yogaen og bliver meget optaget af det og synes, at det giver mig rigtig meget og vil gerne lave mere yoga og også undervise andre. Så blev jeg faktisk børneyogalærer i 2015 og var meget optaget af det og lavede også rigtig meget yoga for børn og familier. Så startede jeg selvstændig i 2017 som frisør, fordi at jeg savnede at have med kunder at gøre og også at være min egen chef. Og der havde jeg jo læst en del over, og jeg havde faktisk også været projektleder ved H.C. Andersen Festivals og Tinderbox. Og det kunne jeg rigtig godt lide, men det var også svært i forhold til med de her små børn, og så få tiden til at passe ind og mødetid og sådan noget. Så valgte jeg at gå selvstændigt og prøve at starte derop igen. Efter et års tid, hvor jeg havde lejet en stol hos en frisør inde i en nedergade, så fandt jeg de her lokaler i Parkhusgården, og så tænkte jeg, yogastudie og frisørsalon, det er verdens bedste idé. Og så sprang jeg ud i det. Da jeg startede Karma-studie i 2018, der var min drøm at lave et community, hvor der var andre yogalærere, som lejede sig ind, og så vi kunne ligesom drive et yogastudie sammen. Så det var hele tiden planen, at det skulle være et hus, hvor vi var mangfoldige, kan man sige. Men inden for den her holistiske livsstil, så kom der corona, og jeg stod lidt med hele huset selv, og det gjorde selvfølgelig ondt i de år, og har kostet rigtig meget, meget at skulle bygge, altså at bevare det. Og i dag er det jo det samme, men det er mindre yogastudie og mere fællesskab. Så det her fællesskab, som vi nu ligesom har, eller det har vi har lige sat det i søen. Så det er vi er tre yogalærere, som tilbyder at holde åbent hus hver anden mandag. Og så kan man komme, så har vi nogle forskellige temaer og oplæg og sådan noget. Ja. Så det er simpelthen at have en pause for støj. Det er det handler om, og ligesom kunne mærke sig selv og være sig selv og blive inspireret. Jeg er her først mellem 8 og halv 9, og det er fordi jeg prioriterer at være hjemme med mine børn. Nu er mine børn lige pludselig 15 og 12 år, men jeg er der stadigvæk og følger dem, altså eller siger god dag til dem. Så jeg går ikke før de er gået. Så går jeg tur med min hund, og så kommer jeg herud, og så har jeg den første kunde klokken halv 9 eller klokken 9. Og så er jeg her til klokken 15. 19 stykker, det kommer også an på, om jeg har børn. Nu har jeg børn den ene uge, så når jeg ikke har nogen børn, så er jeg her typisk til sent, og når jeg har mine børn, så kører jeg hjem klokken 3-4 stykker om eftermiddagen. Og så har jeg altid, jeg sidder meget ofte efter, og der er jo masser
andre, der er jo mange andre ting. Der er jo markedsføring, og der er regnskab og alle sådan nogle ting. Nu er der også en webshop. Så der sidder jeg også typisk efter, når jeg ikke har børn. Men ellers så kan jeg jo arbejde med alt det administrative derhjemme eller her. Eller. Ja, men det er sådan, den er meget stille og rolig. Man kan sige, mit arbejde er jo at drive en frisørsalon og hjælpe mine kunder med at føle sig smukke i det ydre. Men jeg har taget hele det her holistiske perspektiv med ind i salonen, så de også får en ro og wellness og hele det her en-til-en-koncept. At der ikke er noget støj, og der er ikke small talk i krogen og sådan noget, så det er hende og jeg. Jeg tror, i verden, som verden er i dag, som larmer rigtig meget, så er det en pause fra at være på. Nå, hvad siger du så? Det er 3 år siden. Eller hvad? Ja. Ja. Så trænger vi til at få lidt af spidserne, der lige skal have tur. Altså ordet nærvær og holistisk livsstil, det er sådan to helt unikke og meget altså forklaret rigtig, rigtig godt. Personlig skønhed er også noget, som viser eller giver et udtryk i, hvad det er. Det er jo altså det er jo min passion, og det er jo mit livsformål at dele holistisk livsstil og forebyggelse. Og det her med at være menneske uden krav, og altså uden for mange krav. Vi har godt af at have nogle krav, og at vi skal gøre noget. Men at vi skal bare ikke blive syge af det. Så det er meget det. Altså jeg prøver, jeg hører tit af mine kunder, sådan, når de kommer ind, at de føler, sådan, at deres skulder falder lidt ned, når de kommer ind. Og det er sådan, der er en dejlig energi. Og det er nok det, der er det, er det jeg gerne vil bidrage til. Nu sprøger jeg lige lidt dejlig balsamspray. Ja. Var det hjemmeklip, eller var du ved frisøren? Jeg var ved frisøren. Ja. Men hvad så med dit pandehår? Fordi det vokser jo. Jamen, det klipper jeg så lidt selv. Okay. Ja, det er hjemmeklip. Det er hjemmeklip. Ja. Ja. Min største oplevelse i mit arbejde, det er at gøre en forskel for mennesker. Nu arbejder jeg jo både med at gøre deres ydre mere unikt og tilpasser det dem. Nu er jeg jo meget holistisk, og jeg går meget ind for at fremhæve deres skønhed og ikke lave om på dem, men fremhæve deres skønhed og stadigvæk med en forebyggende ja, tilgang. Så at se dem blive så glade for resultaterne, og at det lige hæver deres selvtillid 100 gange, det er helt fantastisk. Og en anden ting, det er, når jeg underviser i yoga, og det kan både være børn og voksne, den ro, de går ud med efter en yogatime, det er ubeskriveligt, og det er det fedeste i hele verden. De lyse sider ved at være selvstændig, det er helt klart friheden. Friheden, som gør, at jeg kan leve mit liv, som jeg vil. Det er absolut det fedeste i hele verden. Det sætter jeg pris på, og er super taknemmelig for hver evig eneste dag, jeg står op. Jeg har oplevet rigtig mange bump.
Virkelig mange. Rigtig meget økonomisk. Det har været rigtig svært at få lov til at starte. Og jeg fik ikke lov til at starte af banken, men gjorde det alligevel. Om det var super fornuftigt, det ved jeg ikke. Men det gik jo meget. Det gik jo meget godt. Så kom der corona, så det har været et kæmpe bump. Og når jeg sådan kigger tilbage, så tror jeg bare, at jeg havde smidt håndklædet i ringen. Hvis jeg havde vidst, hvor lang tid det tog, og hvad det var, og alle sådan nogle ting. Men jeg er jo dybt taknemmelig for, at jeg sidder her i dag og stadigvæk kan drive det her hus. Og møder så mange fantastiske mennesker i det. Og det, ja. Så det er jo både lyst og mørkt. Og sådan er livet vel. Kan jeg? Nu klipper jeg de lille spidser, så ikke mere end højst nødvendigt. Er det ikke det? Mit livsformål, det blev til en forretning. Og det der var mange følelser i, og meget kærlighed i. Og det er ikke altid så, det er ikke altid så konstruktivt og forretningsbærende. Så, men det gik jo alligevel, fordi jeg jo ligesom kunne trække min frisørsalon ind i det. Ja. Der findes kun ét karmastudie. Og karmastudie er unik, fordi at der er så mange, som bidrager til huset. Så bliver det exceptionelt unikt og også stort på mange måder, fordi der er så mange, som kommer med deres hjertebarn. Og alle, som er i karmastudiet, om det er yogalærer, eller det er kreative, det kan være håndværker, det er jo kunder. Og det, altså, de kommer jo alle sammen med et afsæt i og ønsker at have det godt. Ja. Faktisk næsten ligesom at være til svendeprøve det her. Giver lige en ekstra dimension. Ja. Jeg elsker, at der er højt til loftet, og så elsker jeg, at der kommer så mange forskellige mennesker. Og jeg kan få lov til at gøre en forskel for dem, og de inspirerer mig rigtig meget. Og jeg håber også, og jeg tror, at jeg inspirerer dem. Og det, ja, det betyder rigtig meget for mig, at vi kan lære hinanden, at vi kan give hinanden. Ja, det er det. Det er mennesker. Ja. Der er jo en lille skare af herrekunder, som enten er mand til min kvindelige kunde, eller som egentlig bare har fulgt med siden jeg startede der i 2018. Eller i 17, inde i Nedergade. Så har vi også, jeg har også haft herrehold, altså til yoga. Så der kommer selvfølgelig også nogle mænd. Men ellers er det primært kvinder, som er sådan interesseret i sådan den holistiske livsstil og det mere sådan spirituelle univers. Altså jeg oplever ingen fordom overhovedet, og heller ikke fra mænd. Jeg tror mænd er meget interesseret i både altså ro og wellness i det hele taget, og også yoga. Men jeg tror, mange måske er bange for, at de ikke passer ind.
Og de er hjertens velkommen. Men så nu har vi så vi har lige startet et community, som er for kvinder. Men ellers så kan alle komme i karmastudier, i frisørsalon og til yoga og sådan noget. Det er mænd, kvinder og børn. Alle. Altså, karmastudie har en stor styrke i at være en blanding af mine interesser. Fordi man kan sige, at frisørsalonen er mit arbejde og min interesse, og yogaen er min passion og min livsstil. Og det er jo det, jeg lever og ånder for, og det, jeg har skabt. Så man kan sige, det er jo bare mig, som jeg sådan har manifesteret ud i en virksomhed. Og shoppen er jo, alle de produkter, jeg sælger i shoppen, det er jo dem, jeg bruger. Så det er jo mere mig og min livsstil og det, jeg tror på, som jeg gerne vil inspirere til mine kunder, end det er en forretningsplan. Altså, det er et hjertebarn, 100%, som jeg gerne vil inspirere andre til, fordi jeg synes, at det virker. Jeg synes, det er dejligt. Ja, det kunne man jo godt. Helt nyt hår. Produkterne på shoppen er inden for sådan det holistiske, så det er meget det er rene produkter, så det jeg går meget ind for, at det er rene ingredienser. Det behøver ikke nødvendigvis at være økologisk, men de fleste af dem er økologiske. Så det er meget sådan den her skønhedspleje og skønhedsrutine, som gør noget godt hver dag. Så man ikke bare skøjter lidt hen over, at det er jo bare en shampoo, eller det er bare en creme, eller et eller andet. Men det er faktisk noget, som nærer dig, og du kommer det på din hud, og det skal være godt. Ja. Den spirituelle del, den startede jo der i 2012, hvor jeg lidt stod i sådan en livskrise og havde mistet rigtig mange familiemedlemmer omkring mig. Jeg var blevet skilt og møder yogaen meget tilfældigt, hvor jeg er på besøg hos en veninde i København, og hun trækker mig med til sådan et yoga-event, og det er ikke noget for mig. Altså, jeg er absolut ikke spirituel. Og det rører mig bare virkelig dybt, og jeg har nærmest sådan en indre konflikt over, hvor latterligt jeg synes, det er, og samtidig, hvor healende jeg også oplever det. Så det ender faktisk med, at yogalæreren hun underviser mig i 3 år over Skype, og det er mere eller mindre hver dag. Og det bliver faktisk en form for medicin for mig, altså, og der er ikke nogen, der er ikke noget mål med det. Det er bare, fordi det er dejligt, og fordi at jeg er fascineret af det, og jeg synes, at det giver mig rigtig meget. Og det var ikke sådan planlagt, det skulle være 3 år. Det var bare noget. Det var jo hendes egen praksis, som hun bare tilbød mig. Og det blev jo en stor del af mig, og jeg kunne se, det virkede, og samtidig så var der også en digitalisering i gang, hvor rigtig mange voksne og børn og unge, de sad med en skærm og så rimelig livløse ud i hovederne. Og der kom også noget sådan lidt mere alvorligt, angst og alle mulige andre mentale udfordringer. Og jeg kunne jo se, nu havde jeg jo været i en krise, og det her det virkede, så det ville jeg gerne ud og give til nogle børn og unge og nogle børnefamilier særligt, ikke? Det var rimelig meget op i bak, fordi det forstod man ikke helt, altså, særligt ikke
inden corona, fordi der var spirituelt, det var sådan noget, man var over et skab. Det var ikke noget, man sådan kom ud med. Så det var faktisk nogle ret vilde år, fordi at jeg samtidig var jo studerende, og så havde jeg den her interesse, og så havde jeg også lige pludselig et livsformål og en kernesag, jeg gerne ville sådan rent også politisk måske igennem med. Og, ja. Jeg vil rigtig gerne give oplevelsen af at være helt uden at skal iværksætte en masse nye ting. Altså, jeg tror, det spirituelle det er et meget stort emne, men det spirituelle for mig er egentlig personlig skønhed. Det er unikt. Vi alle sammen er spirituelle i min optik. Vi er blevet meget afskåret fra det i den gamle tid, altså før corona, fordi at vi skulle vide meget. Det var meget intellektet, og som var intelligensen. Og nu ser jeg, efter corona er der kommet et mere blødt feminin fokus, hvor det også er den følelsesmæssige, altså kroppen, som faktisk har en intelligens. Og det er jo der, den spirituelle del, den kommer ind. Altså yoga betyder forening, og forening er altså krop, sind og sjæl, og i det er man spirituel, kan man sige. Ikke? Så er der jo rigtig meget på sociale medier med krystaller og røgelse og alle sådan nogle ting, hvor det nærmest bliver, altså det bliver meget sådan ritualer, og det bliver meget opsat på en eller anden måde. Det bliver sådan lidt en udstilling, og det er super smukt, men det kan godt blive endnu en ting, man skal gøre, eller endnu en identitet, og der trækker jeg lidt den anden vej. Så at det ikke bliver en identitet, men det rent faktisk bliver en praksis. At det er noget, man lever, i stedet for noget, man reklamerer. Jeg ønsker at være meget mere mentor for mine kunder og klienter. Jeg vil rigtig gerne hjælpe dem med at leve mere holistisk og leve mere i balance med deres værdier. Så jeg har en ret stor drøm om, at jeg gerne vil have nogle enten online forløb, altså hvor det er en til en, eller gruppeforløb. Og det er også det, som webshoppen by Sanne Juhl, som både er et univers og en shop, det vil jeg rigtig gerne tilbyde. Og så samtidig med, nu er det jo to andre, jeg har lavet det her Karma Community med, det kunne jeg også godt tænke mig, at det er også en drøm, at vi har, at det skal vokse, og der skal komme nogle retreats ud af det, og specielt også til den sådan unge generation, at de også kan få noget mere nærvær og mindre skærmtid. Karma-studie er her, og så tror jeg, så håber jeg, at Karma-studie har udviklet sig til Karma Community, som gerne må sprede sig ud i store dele af Fyn, men måske også Danmark. Så hvordan det ser ud om 5 år, det er et vildt godt spørgsmål, som jeg glæder mig til at opleve.